Eftersom Christian Lemmertz er uddannet på Kunstakademiet i Carrara i Italien, hvor de store marmorbrud er, så er han sådan set fuldt i stand til at skabe klassiske marmorskulpturer, altså guder og helte osv., som nok er det, de fleste mennesker forbinder marmor med. Men det er jo ikke helt det, han gør. Christian Lemmertz, han har skabt skulpturer af stort set alle materialer. Altså både de ret oplagte materialer som bronze og støbejern og gips og marmor, men også sådan mere uventede materialer som margarine og menneskelort, for eksempel, bare for at nævne nogle få. Rigtig ofte er det sådan med Christian Lemmertz kunst, at materialet og motivet på en eller anden måde er i modsætning til hinanden. Så hvis han skaber noget i et ubehageligt materiale, så vil det måske egentlig være et rimelig sådan tilforladeligt motiv, som for eksempel den baby, han har lavet i margarine, der kan ses på Horsens Kunstmuseum. Også den anden vej rundt, hvis han skaber noget i marmor, så er det udført til perfektion, så du kan se de mindste ridser i neglen og rynker i håndfladerne osv. Men det vil måske være en strandvasker eller torturoffer fra Abu Ghraib-fængslet, han så har hugget ud i marmor. Derudover så har Christian Lemmertz faktisk også gjort sig som performancekunstner rigtig meget i 80'erne, hvor han sammen med først værkstedet Værst og siden sammen med blandt andre Michael Kvium lavede en performancegruppe. Og også senere hen, hvor han blandt andet sammen med Michael Kvium har lavet filmen The Wake, som er baseret på James Joyces roman Finnegan's Wake. Og så er der nok rigtig mange, der husker Christian Lemmertz fra den udstilling, der hed Scene i Esbjerg i 1993, hvor han udstillede nogle torsoer lavet af sammensyede grisekroppe. Det lugtede rigtig dårligt, og det fik han rigtig meget ballade ud af. Og i virkeligheden er det måske lidt ærgerligt, at det er det, han huskes for det er sådan set et led i en lang række af værker, der udfordrer materialer og motiv og får os til at tænke på livet, døden, skrøbeligheden, kærligheden osv. Store emner på nye måder.